Nu. Margit? Ja, hej. Ja, du må gerne komme med mig. Tak. Tak. Jeg skal bare lige have den. Tak. Nå, Margit, vil du ikke fortælle mig lidt om, hvorfor du er her i dag? Jo, men det startede jo egentlig fordi, at jeg er simpelthen så bekymret hele tiden. Og lægen har jo sagt nu, at mit hjerte slår dårligere, og det er lidt svært at forstå, hvad det betyder. Men jeg mærker jo i hvert fald, at jeg er rigtig træt i løbet af dagen, og jeg får jo så meget væske ned i benene, så jeg skal hvile mine ben. Og nu har jeg fået den smarte elevationsseng inde i soveværelset, og det er jo egentlig rigtig godt, og jeg kan få benene op, men jeg falder simpelthen i søvn, hver gang jeg skal hvile mig inde i sengen. Og så ender jeg jo med at ligge der om aftenen, og jeg er bare rigtig træt, og så så begynder tankerne jo, og man er så bekymret for, ja, hvad vil det sige med sin fremtid her med et dårligt hjerte, og ja, man savner godt nok nogen at snakke med om det. Ja. Ja. Men jeg vil starte med at sige, at det er helt naturligt, du bekymrer mig. Ja. Jeg kan godt forstå det. Ja. Det jeg synes, vi skal gøre i dag, det er, at vi lige skal få målet et sæt værdier på dig. Ja. Og så tage dem derfra, ikke også? Okay. Ja. Margit, jeg skal lige høre, har du hvilet 5-10 minutter, inden du kom herhen? Ja, jeg tror, jeg kom jo 20 minutter før tid. Okay, så du har lige siddet lidt? Ja. Må jeg ikke bede dig om at tage dine sweater der af, så måler vi lige et blodtryk på dig. Har du prøvet det her før? Det går jeg næsten ud fra. Det har jeg. Har jo for højt blodtryk. Ja. Jeg har haft det mange år. Så du ved godt, den spænder lidt? Ja. Så der. Tager vi lige den her op på din overarm. Spænder den lidt til. Så må du gerne bare sidde med hånden der. Ned, sådan der. Nu tænder jeg på maskinen. Mens den kører, så må du meget gerne lade være med at sige noget imens. Og så kan vi snakke om det bagefter, ikke også? Ja. Blodtrykket er defineret ved det tryk, blodet yder mod blodkarrenes vægge i specifikt de store arterier, og dermed indirekte et udtryk for blodstrøms hastighed og kraft i kredsløbet. Når vi måler et blodtryk, undersøger vi to forskellige værdier. Vi kigger på det systoliske, som er trykket i arterierne, når ventriklerne trækker sig sammen, og dermed hjertets arbejde. Vi kigger også på det diastoliske blodtryk, som er, når hjertet slapper af. Normalværdier for det systoliske blodtryk ligger mellem 100 og 140 mm kviksølv, og det diastoliske er mellem 60 og 90 mm kviksølv. Vi har nogle faktorer, der påvirker vores blodtryk. Det er blandt andet blodvolumen, altså den samlede mængde blod i kroppens kredsløb. Så har vi minutvolumen, altså hvor meget blod bliver der pumpet ud af hjertet per minut. Og vi har den totale perifære modstand, som er den modstand, kroppens blodårer yder mod blodgennemstrømningen. Alt det her reguleres i det vasomotoriske center, der sidder i medulla oblongata. Vi har nogle receptorer, der sidder i vores arcus aorta og vores carotis communis, der hedder baroreceptorer eller pressoreceptorer. De sender information omkring blodtrykket til det vasomotoriske center, som så videre sender signaler ud til vores sinusknude, vores myokardium, vores arterioler og vores binyrmarv. Signalerne til vores sinusknude kan enten være sympatiske eller parasympatiske. Til alle de andre steder er det kun sympatiske signaler, der sendes afsted. Signalerne, der bliver sendt til sinusknuden, alt efter om de er sympatiske eller parasympatiske, beder sinusknuden om henholdsvis at sende flere signaler afsted eller færre signaler afsted, altså øge eller sænke pulsen. Signalerne til myokardium beder myokardium om at trække sig mere sammen, så vi får pumpet mere blod ud per slag. Signalerne til arteriolerne beder arteriolerne om at kontrahere, så blodtrykket stiger, fordi at modstanden i karrene bliver højere. Signalerne, der bliver sendt afsted til binyrmarven, beder binyrmarven om at producere adrenalin og noradrenalin, som har samme effekt på kroppen, som sympatikus har. I forhold til Margit. Margit har jo ødemdannelse i benene, og en årsag til det kan være, fordi hun har nedsat pumpefunktion. Fordi hun har det, så staser blodet bagud nede i venerne, hvilket giver et øget venetryk, og derfor kan væsken blive presset ud i vævet, fordi trykket bliver så højt nede i venerne, nede i benene. Yes, og jeg kan se, at du har et blodtryk på 105/72, så det er
super fint, ikke også? Så tager vi lige den her af igen. Nå, Margit, jeg måler også lige en separation på dig, altså iltmætningen i dit blod. Okay. Så du får lige sådan en klemme på fingeren her. Sådan der. Det er hvor mange iltmolekyler, det er bånd til hemoglobin, normalværdi mellem 95 til 99. Vi lejer patient og sidder patient op, og vi kan, hvis det er en anden 94, vi bruger næsekateter, mask eller CPAP afhængig af pH. Hvordan måler vi saturation? Det er gennem mest præcis gennem blodprøve, som det er fra arterie eller arteriepunkt. Det tæller ind, hvor mange blod opdager ilt fra lungerne. Vi har meget hurtigt mål, vi kan gå på pulsoximeter, når de sætter klemmen ind i patient finger, og det sender lys, det fortæller, hvor mange blod har opdaget ilt fra lungerne til hele kroppen og organer. Jeg kan se, at du har en SpO2 på 95 og en puls på 90. Okay. Pulsen er det, man kan mærke, når hjertet slår. Den viser, hvor hurtigt og kraftigt hjertet arbejder. Og det påvirkes af ting som aktivitet, stress og følelser. Man kan måle pulsen på steder i kroppen, hvor arterierne ligger. Hvilepulsen hos voksne ligger normalt på 60-80 slag i minuttet. Over 100 kaldes takykardi, altså som er forhøjet puls, og under 50 er det bradykardi, altså langsom puls. Så pulsen fortæller altså om hjertets rytme, styrke og tempo. Og Margit, du må gerne tage din sweater på igen, så du ikke sidder og fryser. Det var dejligt. Ja. Jeg kan se, du starter til noget rehabilitering på mandag, kan det passe? Ja, det er rigtigt. Ja, så de kan hjælpe dig lidt med kost, søvn og motion og alt det der. Okay. Du siger, at du ikke har sovet særlig godt, er det rigtigt? Ja. Ja, og du tager mange hvil i løbet af dagen? Ja, et par gange om dagen. Ja. Det jeg vil anbefale, indtil du starter rehabilitering, det er at prøve at undgå at tage så mange korte hvil i løbet af dagen, så du kan sove lidt bedre i løbet af natten. Okay. Jeg ved ikke, om du har en hobby eller et eller andet, du vil kunne bruge til sådan at holde dig selv i gang i løbet af dagen. Jeg kan godt lide at strikke. Og strikke er det, du også kommer til, kan jeg se. Så måske når du kan mærke, at du begynder at falde lidt hen, så lige få strikkepinde i hånden, lige for at holde dig selv i gang. Okay. Og så kan det være, at det hjælper lidt med. Ja, det tænker jeg. Okay. Så. Vi ved, at søvn er altafgørende, når kroppen skal restituere fra hjertesygdom og vægtøgning. Margit oplever træthed og har svært ved at sove om natten, hvilket er knyttet til hendes fysiske og mentale tilstand. Når vi sover, bevæger vi os igennem cykluser af non-REM-søvn og den dybe søvn, der også kaldes REM-søvn. En REM-del inddeles i 3 stadier, hvor stadie 3 er den dybe søvn. Slow wave sleep hedder den også. Den dybe søvn er vigtig, da man fremmer cellernes genopbygning ved vækst og heling af væv. For Margit er der nogle særlige forhold. Hun er 72 år, og vi ved med alderen falder den dybe søvn rimelig meget. Og søvnen bliver lidt mere usammenhængende. Margits søvn styres ud fra 2 faktorer. Proces S, som vi kalder den homostatiske faktor. Det er Margits søvnbehov. Der ophobes trang til søvn i løbet af dagen. Og der ophobes det her signalstoffet adenosin i hjernen, som danner det her søvnpres. Og dette pres mindskes, når hjernen renses for adenosin i løbet af NREM-faserne, især i den dybe søvn. Proces C, det er Margits biologiske ur, som regulerer tidspunktet for søvnen. Hos ældre kan den her rytme ligesom godt forskydes, hvilket kan føre til, at Margit bliver søvnig tidligere, men også vågner tidligere. Og i løbet af dagen bekæmper proces C, altså den her vågenhed, konstant proces S, som er den her søvntrang. Og Margits mange hvil i løbet af dagen kan forstyrre den her balance og gøre det sværere at falde i søvn om aftenen, da søvnighed ikke har indfundet sig optimalt. Og søvn reguleres af neurohormonerne, styret fra den suprachiasmatiske kerne. Melatonin er et fysiologisk søvnfremmende stof, som udskilles fra knoglekirtlen
ved mørke og fremkalder træthed og søvn. Når Markits søvn er dårlig, stiger niveauet af stresshormonerne, og under søvn falder produktionen af stresshormonet kortisol. Men længere tids søvnmangel kan ligesom, og især mangel på dyb søvn, kan medføre et forhøjet kortisolniveau. Markits bekymring om fremtiden og den nedsatte pumpefunktion kan i sig selv også udløse en udskillelse af stresshormonerne som kortisol, adrenalin og noradrenalin, hvilket vanskeliggør den her indsovning. Er noget, du føler, vi skal snakke om, når vi afslutter her i dag? Nej, det tror jeg ikke. Nej, så vil jeg sige tak for i dag. Ja, selv tak. Ja. Det virker som, at I